I denne video vil jeg bevise sætning 1, som siger, at hvis funktionerne f og g er differentiale i x0, så er funktionen f plus g også differential i x0, hvor den har differentialkoefficienten f plus g mærke af x0 er det samme som f mærke af x0 og g mærke af x0. Først vil jeg beregne f plus g mærke af x0, og det vil jeg gøre ved hjælp af differentialkoefficienten, som jo også er sekantens hældning, fordi funktionen er differentiabel. Derfor så ser jeg jo på differentialkoefficienten for f plus g i x0. F af x plus g af x minus f af x 0 plus g af x 0. Og alt det her, det skal jeg lige glemme det lige. Skal vi have herinde i divideret med x minus x 0. Det næste jeg vil gøre, det er at ændre nogle fortegn, fordi at vi jo som sagt har en minusparentes her. Så den kommer til at hedde f af x, f af x plus g af x minus f af x 0. Og så skal vi jo så have ændret fortegnen, fordi plus gange minus, det giver minus, så det er minus g af x 0. Her har jeg samtidig opløftet parenteserne, da jeg har udregnet den sidste parentes. Og igen har vi samme nævner. Yes. Det næste jeg vil gøre, det er, at vi bytter om på nogle af leddene, så den kommer til at hedde f af x minus f af x 0 plus g af x minus g af x 0. Og igen x minus x 0. Nu kan jeg så se, at det er to led, vi har her, som er del af et plus, og derfor kan vi skrive det som to brøker i stedet for. Så det hedder f af x minus f af x 0 divideret med x minus x 0 plusset med den anden, som jo var f af x. Nu skal jeg se. Nej, g af x selvfølgelig. G af x. G af x minus g af x 0. Ja. Og da vi ved, at f og g de er differentiale i x0, har den første brøk, som vi har her, nu skal I se her, vi fandt frem til, den har grænseværdien f mærke af x0 for x gående mod x0. Og den anden brøk, som vi har her, den har grænseværdien g mærke af x0 for x gående mod x0. Derfor så er summen af brøkerne, det er grænseværdien, som jeg skriver her. Den er f mærke af x 0
f mærke af x 0. Og den anden var g mærke af x 0. Jeg har nu bevist, at funktionen af x og plus g af x minus funktionen af x 0 plus g af x 0, som vi gerne vil bevise, er f af x 0 plus g mærke af x 0 for x gående mod x 0. Nu ved jeg jo så, at f plus g, de differentiale i x0, og differentialkoefficienten, den er f plus g mærke af x f plus g mærke af x 0 er det samme som f, eller f mærke af x 0 plus g mærke af x 0. Og hermed er beviset bevist. Så